dag står vi over for en af de mest alvorlige situationer, der nogensinde har været. Min kone Esther og jeg, vi ønsker blot at advare dig om jordens sidste tid. Og det er sådan set det, som vi har lavet en planche over her. Der er mange ting, der tyder på, at det snærper til. Vi må advare befolkningen. Inden det er for sent. Inden det er for sent. For når det er for sent, så er der ikke nogen grund til Så er der ingen grund til at advare mere. Nej. Dengang jeg mødte Esther, der kørte jeg som chauffør i København. Der er jeg 15 år. Ja. Og jeg er stadigvæk meget forelsket i hende. Jeg tror, det er med til, at vi har kunne have 50 rigtig gode år sammen. Da jeg begyndte at komme sammen med Hans, så var han ikke klar over min sidste tid. Så blev han også bidt af det. Det har taget over 40 år for Esther og jeg for at få det til at passe sammen. Det er jo vores rygsækker, som er pakket, så vi er lige klar til at tage afsted. Og Gud han siger, så nu er det tid. Det er jo sådan en sav, man her med håndkraft kan save tykke stammer over med, ikke? Det er en kortbølge radio, for at vi kan følge en lille smule med i, hvordan tingene udvikler sig. Vi har mistet rigtig mange venner. Men det gør ikke noget, så længe vi har hinanden der. Det er vi nødt til at have. Ja. Vores guldbryllup planlægger vi jo med den fulde overbevisning om, at det bliver til noget. Men vi lever i den sidste tid. Hvis det sker inden vores guldbryllup, så bliver der ingen guldbryllup. Det er helt sikkert. Jeg kigger på dig. Mine briller. Ja, du kan se det altid nu i vejen, når familien skal i skoven. Så skal jeg snakke.